Hej alle sammen, og velkommen til Tærtedej, altså 2, eller del 2 hedder det jo. Jeg har valgt at dele det op i to afsnit, som I så kan se her. Fordi det synes jeg måske er lidt nemmere at overskue, i stedet for at man optager en helt lang video, så kan det godt være, at man bliver lidt forvirret og finder ud af, hvad var det, jeg skulle. Så derfor har jeg delt op. Så det første del, det var, hvordan man lavede dejen. Og anden del, det er, hvordan du laver tærten. Så den kommer ind i ovnen, så det vil jeg lige vise jer. Og som sagt, så har jeg min opskrift med igen, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Det vi så skal gøre, det er, at vi tager dejen her. Og så skal vi have det ud på bordet og rulle det meget, meget tyndt med en kagerulle. Og så skal den derefter på en tærteform, som den her. Jeg har ikke en kagerulle, desværre, så jeg må bruge det, jeg har. Så jeg vælger at bruge sådan en flaske her, og så skal jeg bare have noget mel på bordet og mel på flasken, så det er nemmere at arbejde med. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå i hvert fald. Hvis du ikke helt kan få dejen til at være god, så prøv at trykke lidt på dejen, så kan det være, at det er bedre til at rulle, hvis man kan kalde det det. Og så når du så har rullet dejen, så skal du huske at vende den en gang imellem og sørge for, at der er mel under dejen, og så ruller vi igen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan ser min dej ud, og jeg synes, den er meget tynd, og heller ikke for tynd, hvis man kan sige sådan. Så skal vi have tærten på tærteformen, og jeg har tænkt mig at tage sådan noget her bagepapir på den her tærteform, fordi så er det lidt nemmere at tage tærten op at tage tærteformen, når den er færdig. Så der, og så bare tærten op på. Jeg kan se, at min tærte er meget større end tærteformen, så det der er til overs, det vil jeg tage af, og så vil jeg rulle det til at lægge ovenpå til sidst. Og det kan I lige se, hvordan min tærte ser ud nu. Her der er tærteformen, og I kan godt se, at der er meget, der ligger ud over. Så det her jeg tænkt mig at skrabe af det her. Og så vil jeg rulle det og lave det fladt, og så vil jeg lægge det ovenpå, når tærten er færdig og fylden er på. Sådan ser tærten ud, når jeg har taget alt det overskud af. Og det gør ikke noget, at der er lidt herude i siden, fordi så er vi sikre på, at den ikke ødelægger, når det er, vi tager den ind i ovnen. Så skal vi tænde ovnen på 200 grader, fordi så skal den lige forbages. Men inden vi kan bage den her tærte, så skal vi lige have en gaffel til at lave sådan nogle prikker i. Og hvorfor vi skal gøre det, det ved jeg ikke helt. Det er for at undgå, at den krummer sammen, tror jeg. Så det skal vi lige gøre. Så har vi puttet tærten ind i ovnen, og den skal cirka forbages i 10 minutter. Så imens den forbager, hvis man kan sige det sådan, så kan jeg lige rydde op, så jeg kan gøre klar til det, der skal inde i tærten. Så det må jeg vist hellere gøre, fordi når jeg laver mad, så er jeg skide god til at rode. Så det kan være, at man skal rydde op, og så begynde at stege de ting, der skal steges. Så ja. Nu har jeg så ryddet op, og jeg har taget resten af dejen ned i en skål, som vi skal bruge senere. Og nu er der cirka 6 minutter tilbage til, at dejen har forbagt. Så nu vil jeg skære nogle porre, og så vil jeg resten på panden. Og jeg vil lige rykke kameraet, så I bedre kan se, hvad det er, jeg laver. Det, du skal bruge porren, det er det her. Jeg har taget dutten af, hvis man kan kalde det, og så har jeg skåret det her grønne af. Så nu skal I bare skylle den og skære den i mindre stykker, og så på panden med lidt olie. Jeg vælger at skære dem i sådan her runde, flade nogen, og så vælger jeg at halvere dem, som jeg har. Så de ser sådan her ud, sådan nogle halve nogen, hvis I kan se. Ser sådan her ud. Fordi så er det nemmere at stege, og så er det nemmere at komme ind i tærten her. Så har vi skåret dem i fine stykker her, som I kan se, og så putter jeg lidt olie i. Og jeg bruger rapsolie, fordi det kan tåle højere varme, som jeg har lært på min uddannelse. Yes, det var meget godt, at jeg lærte nogle små fif her på min uddannelse. Så har jeg taget min tærte ud her, som I lige kan se. Den ser sådan her ud. Den er faktisk meget fin, synes jeg. Og så
så er jeg i gang med at stege min kåre. Og så skal vi have lavet lidt æg og lidt mælk, som skal blandes op i. Men når vi starter med at putte med at slukke for det her, og så tager vi porrene på tærten her. Fordi så er det nemmere at vurdere, hvor meget æg og mælk der skal i. Så har vi puttet porren og lidt æg i, så skal vi bare have lidt mælk i. Man kan jo vælge at tage ikke så meget mælk og ikke så meget æg, eller man kan lade være med at tage æg og mælk, men det synes jeg bare er meget godt, fordi det giver en rigtig god smag. Så nu har jeg puttet æg, mælk og porre i, og så skal den faktisk bare ind i ovnen. I kan lige se, hvordan det ser ud faktisk. Så skal den bare ind i ovnen, og så skal den have til den er færdig. Der står ikke på opskriften, hvor lang tid den skal have. Så det er bare det med at holde øje, og så skal vi have dejen rullet ud bagefter. Og så skal vi have lagt den ovenpå. Men det skal lige være cirka 10 minutter, et kvarter, før den er ved at være færdig, så skal det på. Så det er sådan lidt svært at vurdere, hvordan der ledes. Så jeg vil putte den i ovnen, og så vil jeg have min hånd ned i vand. Fordi jeg har da været så smart at lave brandmærke. Fordi at jeg fandt ud af, at ovnen var varm. Totalt dum her. Så jeg skal have min hånd ned i vand, så snart jeg har puttet tærten ind i ovnen. Så det må jeg heller ikke gøre. Så har jeg valgt at arbejde med den her lille dej. Det var resten af dejen, der sad rundt om tærten. Så den vil jeg forme meget, meget tyndt. Så den kan lægges oven på tærten. Så nu vil jeg se, om jeg kan finde ud af at gøre det med en dårlig arm, som svirer hele tiden. Jeg skal have den i hver meget tid, men det gider jeg ikke, så jeg prøver at arbejde, selvom min hånd den går ud. Eller hånd og hånd. Jeg ved ikke helt, om I kan se den, men den er rød, og der er sådan en lille prik et eller andet sted her. Nej, man kan ikke helt se det, men det går ondt. Min dejlige kæreste har sagt, at når du har lavet brandmærk, jeg ved ikke, om du kan se det nu. Nej, ikke helt. Men når man har lavet brandmærk, så er det altså bedre med noget koldt fra fryseren, i stedet for noget koldt vand, fordi det er ikke lige så koldt som fra fryseren af. Så jeg har fået sådan en her is, som jeg så sætter på, og så en gang imellem, så kan jeg bruge hånden, fordi det sviger ikke så meget, som det gjorde før. Så nu har I også lille tips til, hvad I kan gøre, når I har fået brandmærk. For det første, pas på. Ovnen er varm. Og så for det andet, så kan I bruge noget koldt fra fryseren af. Det var bare et lille tips, jeg havde på hånden. Hånden. Så er der ved at være farve oven på porren. Så jeg har tænkt mig at rulle min dej ud, som jeg nu lige har gjort her. Super lærke. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få den oven på tærten, uden at brænde mig. Det sviger stadig ikke lidt, men nu gider jeg altså ikke helt at have noget koldt på, fordi at isen ikke er særlig koldt, så nu har jeg altså valgt at spise min is her. Den er lidt kold, men den er ikke særlig kold, så jeg håber, at det går det her i hvert fald. Men nu vil jeg prøve at få dejen på min tærte, og så har jeg tænkt mig at åbne ovnen selvfølgelig, og tage tærten ud, så jeg brænder mig mere, fordi det kan vi ikke have jo. Er tærten ved at blive lysebrun nogle steder, men jeg vil gerne have, at det skal være lidt lysebrun over det hele. Så mens jeg venter på, at tærten er ved at være færdig, har jeg min hånd nede i en skål vand, fordi at isen den var desværre ved at tø op. Og som I nok kan se, så skal jeg have fundet et bedre system til, hvordan jeg optager, så det må vi se, om jeg kan finde ud af at gøre det lidt bedre til næste gang, jeg skal optage en anden video. Sådan ser tærten ud. Jeg synes, den er blevet rigtig, rigtig god faktisk. Så nu må vi se, om den smager godt. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg synes, det var mega spændende at lave den og vise jer. Og hvor dygtig jeg er ved at brænde mig. Ja, det skal man vel også en gang imellem. Men som sagt, så håber jeg, at I kunne lide den her video. Og hvis I har
lyst til, at jeg skriver opskriften ned i min beskrivelsesboks, så vil jeg meget gerne lige skrive ned i kommentarboksen. Og vi ses!